Elisabeth Jerkau Bagman viser i det her billede, at hun virkelig behersker oliemaleriets teknik. Det er utroligt dynamisk og differentieret malet. Hun udnytter hele det maleriske register. Farven er påført skiftevis dækkende og skiftevis transparent. Nogle steder med korte strøg, nogle steder med lange strøg, og hun bruger både pastos malemåde og lidt tyndere påført farve, og det veksler alt sammen over hele billedet. Hun har foretaget nogle få ændringer i motivet. For eksempel kan vi se i det mørke farve til venstre for barnet, at der er en hel masse små krakelyer eller optørringsrevner, som afslører, at her er foretaget noget overmaling. Et andet sted er den lille opstilling, som hun har malet på den sten, der sidder til venstre for hendes albue i nederste venstre hjørne. Der kan man se, at hun har malet det hele oven på nogle visne grålige planter, som har været den udgave hun først valgte i motivet. Og det er noget, der er kommet forholdsvis sent på i billedets udformning. Og man kan egentlig også godt forstå, når man ser på billedet, hvorfor hun har valgt at tilføje det lille område med de klare farver. Det skaber en koloristisk spænding og rytme i maleriet. Uden det område ville maleriet blive lidt mere uspændende at se på. Hvis man går rigtig tæt på, så kan man se, hvordan det er malet med klare orange, lysende, gule, grønne, lakrøde og lilla og endda shocking pink små strøg. Der er en anden maler, som er nogenlunde samtidig med Elisabeth Jerkau Bagman, og som på samme måde virkelig har udnyttet de tekniske muligheder, der var i oliemaleriet. Og det er Christian Zahrtmann, og et godt eksempel på det er hans maleri af dronning Sophie Amalies død.